Pludselig er du ikke kun advokat. Du er også iværksætter, sælger, strateg og praktisk altmuligmand. Du lærer hurtigt, at frihed og ansvar går hånd i hånd, og at du skal stole på både dit faglige fundament og din mavefornemmelse. Jeg hedder Camilla Motorup. Jeg er advokat med møderet for alle byretter, Sø- og Handelsretten samt Vestre og Østre Landsret. Jeg har en HD i regnskab og økonomistyring og er udpeget som medlem af Advokatrådets procesretsudvalg samt det internationale udvalg i CCBE Access to Justice. Da jeg satte sejlene til Lexilio, vidste jeg, at det skulle handle om andet end bare jura. Med Lexilio ønsker jeg at skabe et sted, hvor både medarbejdere og klienter oplever andet end standardløsninger. Hvor der er plads til at dykke ned i sagen og bruge den fornødne tid, og hvor vi kan levere med omtanke og præcision. Hos Lexilio arbejder vi ud fra 3 enkle, men stærke værdier. Viden, fordi kvalitet starter med at vide, hvad man gør, og aldrig stoppe med at lære. Service, fordi jura er ikke bare paragrafer. Det handler også om mennesker, og det handler om relationer. Og handling, fordi den bedste rådgivning er værdiløs, hvis den ikke bliver ført ud i livet. Som klient hos os får du mere end juridiske svar. Du er ikke bare en sag, en mappe. Men vi lærer dig eller din virksomhed at kende, så vi kan give dig den bedste rådgivning, der passer præcis til dig. Og som kollega bliver du en del af et miljø, hvor vi tager ansvar, lærer sammen og handler, når det gælder. At starte Lexilio har for mig været den mest krævende, men også mest givende beslutning i mit arbejdsliv. Nu hjælper jeg klienterne på mine egne præmisser, og det er det, der gør det hele værd.